Hey yo, det er JP her, og vi starter simpelthen med at åbne Tivoli her, fordi... Hvorfor satte jeg pause? Så er der åndssvagt. Nu gør jeg det igen. Hvorfor gør jeg det? Hvad med det? Er det dumt? Lige tjek. Nej, lad nu være. Pause igen. Okay, der kan I se, hvor godt det kører der, ikke også? Jeg er ikke verdens bedste til det her spil her endnu. Derfor har jeg ikke optaget noget til jer her på YouTube i endnu endnu. Men jeg ved ikke, om det er noget, I gider at se, eller hvad fuck det er. Jeg har simpelthen... sat lidt tid af, eller brugt lidt meget tid, bare spørg min kæreste, alt for meget tid på det her. Jeg har brugt rigtig meget tid her for tiden på det her, fordi jeg skulle finde ud af, hvordan de virker og sådan noget. Derfor er der ikke kommet ret meget ud på kanalen, og vi har faktisk lige åbnet et Tivoli, eller hvad fanden vi kalder. Prøv at se alle de folk, der vrimler ind, ikke også? Nå, men jeg har sat meget tid af til, prøv at jeg skulle finde ud af, hvordan de virker, om det er noget, der er interessant til YouTube. Så må I huske at like den her. Det er som sagt, som I kan se, det er et Tivoli-spil. Jeg tror, det hedder Planet eller andet. Nå, men jeg skal nok lægge et navn i beskrivelsen, så kan I selv tjekke, hvad det hedder. Jeg kan ikke helt huske, hvad det er, det hedder. Det var et, jeg lige faldt over, så tænkte jeg, det måtte vi hellere købe. Det var faktisk min kæreste, hun købte til mig. Hun var lidt høflig. Hun valgte at købe spillet til mig. Og så sidder hun derovre og griner af mig. Det var også helt lige meget. Men så kan I se, hvor meget der blev bygget, og der er en masse sjove lyde, fordi de her maskiner, der, alle mulige mærkesange. Der bygge alle mulige fede forlystelser rundt omkring. Og jeg regner med, at I skal bare se lidt af dem. Bare lige lidt af dem, for at se, om det er et spil, I er interesseret i at se på kanalen. Og hvis I er interesseret i at se på kanalen, så må I gerne like den her. Og I må virkelig gerne abonnere mig. Det vil være dejligt. Men vi kan jo allerede starte her. Det her togskinneværk her. Som I kan se, jeg lige har trykket på. Yes, det er togskinneværk der. Det er simpelthen et tog, der kører rundt. Igennem. Ja, okay, det her lille Tivoli, det er ikke blevet så stort endnu. Fordi jeg regnede med, at jeg skulle starte på en helt ny frisk, altså en ny game og det hele til jer på YouTube. Men så tænkte jeg, jeg vil lige vise det her først og fremmest, hvad der er blevet lavet indtil nu. Vi kan lige starte med den her forlystelse. Jeg selv, altså den her er selv designet indvendig. Jeg har designet en indvendig. Og to sekunder, jeg skal lige sætte fart ned, og så skal jeg lige hoppe ind i en. Nej, yes. Men jeg har designet en indvendig. Og grunden til at sige indvendig, det er på grund af, der er simpelthen en grot her. Naldane, det skal forestille en gammel borg-agtig noget. For at få mest muligt ud af oplevelsen at køre sådan en tur her, hvis det var i virkeligheden. Det kunne faktisk være fedt at se det her i virkeligheden. Ej, det ved jeg ikke helt. Vent og se, hvad I møder ind i grotten. Fordi... det er simpelthen blevet designet indvendigt, altså inde i grotten, og det tager sin tid. Og så er der lavet lidt ud af udsigten her, der er en masse træer og sådan noget. Og så er det de der to store uger af en art, som jeg så bare har valgt at sige, det er sådan nogle slotstårne. Så er der bitte hus. Der er en grot, det er den vi skal ind i. Tænk alle stenen. Alle stenen der på grotten, dem har jeg også selv sat og laser og... ja, I kan jo se det hele herinde. Det ved jeg ikke, om I kan nok følge med, eller så må I jo tage på slow motion. Der er alt muligt mærkeligt herinde. Fuldstændig. Og så er vi allerede ude igen. Men det sjoveste er det hele, ikke også? Denne forlystelse her, det er faktisk ikke en, der de stærkt kører. Det er bare en, jeg ikke selv har haft viljestyrke nok til at få fjernet igen, på når jeg synes, at det ser så godt uindvendigt. Jeg vil helst ikke fjerne, men der er ingen, der gider at prøve. Se der. Det vil de ikke. Jeg forstår det ikke. Det skuffer mig helt sindssygt. Og så en sjov detalje, der står der kun af 34. Læst godt. Nå, 34% udsmykning, altså træer og sådan noget. Jeg synes nu, der er meget mere. I så bare ind i grotten. Men åbenbart ikke nok. Ja, det er lidt skuffende, men folk gider ikke at prøve. Det er trist. Nu synes jeg simpelthen, vi skal op og se en forlystelse. Min kæreste faktisk har bygget. Der er ingen træer. Nej, så langt er ikke kommende. Og det er vi ikke. Men den her har alligevel fået en, næsten to stjerner. Det går nok. Den skal vi da op og se. Synes jeg, den er så lige brændt sammen igen. Ved du hvad, det var fedt, ikke også? Jeg optog en prøve før. Der var den kraftedme også brændt sammen. Lad mig være med at sætte pause, Jesper. Sæt. Lugt det der. Vi ansætter bare lige en ny medarbejder her. Der lige kan få den fikse. Få det fikse. Det var ikke engang... jeg tror ikke engang, det var mekaniker. Hvad er det, mekaniker? Ja, det var en mekaniker. Jeg troede, jeg kom til at tage den om kysten. Og jeg har også lidt bøvl med at beholde min ansatte, på grund af, de siger altid op.
Ej, vi har ramt 2.000 gæster, imens han reparerer den der, så kan vi lige se alle gæsterne, der vrimler ind endnu. Vi har ramt 2.000, og det fortsætter endnu. Vi er ikke helt færdige. Der er det der tog der igen, der som jeg snakker om, der kørte hele vejen rundt. Jeg har også brugt lidt tid på udsmykning af stien der rundt. Der er kommet nogle træer og sådan noget. Jetværk, der er kommet lidt af vejret her. Nu lige ind til flystelsen her igen. Er du snart færdig? Skal du bruge et helt år på? Snart. Tror er færdig nu. Så kan vi nemlig lige tage en test i den her. Den skal I også lov til at se. I skal også over og se den vulkan, der I så derhen. Der er en... Eller en vulkan lignende noget. Det kan være, vi kan se, når vi kommer op på toppen af, eller den derhen der. Hvor musen er. Derovre omkring. Der tror jeg, vi kan se en. Så det handler om at holde godt øje. Men den vulkanagtige lignende noget. Jeg har gået lidt efter vulkanstilen, men jeg har ikke ramt det rigtig godt, synes jeg ikke. Men det minder lidt om en vulkan. Der står røg op og sådan noget. Det er faktisk en forlystelse. Man kan komme ind og se den indeni. Ved at tage med vulkanen rundt. Der er et tog, der kører ind igennem forlystelsen. Eller vulkanen. I skal nok komme til at se den. Lige om lidt. Det kan være, vi kan komme til at se vulkanen opfra. Men forlystelsen. Den kan I se lige efter den her. Vulkanen, den er derovre. Det er ikke om noget sent, men den var også godt skjult. Der var det der Paris-hjul. Derovre? Ja, okay. Det er noget, vi ikke rigtig at se. Tror jeg ikke. Nej, godt. Nu kan vi lige den her færdig, så vi har set hele den her forlystelse. Den er faktisk rimelig populær. Og det siger ikke så meget. Det kan faktisk godt gå. I kan se der, hvad den har fået. Måske skulle jeg åbne i stedet. Der. En orange. Glad. Eller grøn. Det er også fint. Det betyder bare, at den er rimelig populær. Der har vi også en, der står herhen, men vi ved ikke, om det er noget, vi gider op og køre i. Den er også faktisk meget populær. Yes. Den ved jeg ikke, om vi gider op og køre i. Den er rimelig stor. Den tager sådan tid at komme rundt. Den er, hvis I gerne vil op og køre ind, så må I lige skrive den i kommentarfeltet. Og hvis det her det er noget, I har lyst til at se mere af på kanalen, ikke også? Så synes jeg, I skal huske at like og abonnere, hvis ikke I allerede er abonneret. Så synes jeg, I skal gøre det, hvis I gerne vil følge med i sådan noget her. Der er den der vulkanlignende noget der. Lige der. Det er sådan... Ja, jeg ved ikke. Ja, okay, fint. Men nu starter vi med at gå her til indgangen. Indgangen, der er simpelthen designet sådan en portlignende noget. Og det er så sådan nogle ting, I også får lov til at se, når vi skal begynde at spille, hvis det er. Og her er der også designet portlignende ting ved indgangen, og så er der lavet lidt vand, der sprøjter op der, og noget damp, der går ned deropfra. Ved udgangen der er også designet port. Jeg lige husker, hvordan det vil gøre. Og så går folk op her. Jeg tror faktisk, at det er vigtigt, det er derfor, der ikke er nogen folk her. Det er ikke fordi folk ikke gider, det vil de gerne. Nu trykker jeg lige på den. Så kan vi simpelthen test, og vi hopper med i en vogn. Nu sidder vi i en vogn. Klar til at teste. Der kan jeg allerede se det. Det er inde i en vulkan, det her. Jeg håber, I er frisk på at se vulkanen indenfra. Der er ild over det hele og alt muligt fucked. Og så er der sådan noget rigtig rammende musik lignende noget. Ja, det ved jeg ikke. De der fed start. Start til slut, ved I hvad? Vi tager lige en omgang mere herinde. Og så er der sat stearinlys. Det kan jeg godt lide. Det ser rigtig godt ud. Stearinlys og vulkanen kører vi ned nu. Der er noget bål. Og det er faktisk først nu, vi kører op ad. I kan godt se, vi stadigvæk er inde i den der bitte vulkan der. Hele den her forlystelse, det er faktisk inde i vulkanen. Der kommer ingenting ud, kun når du er færdig med at køre ind, selvfølgelig. Og så dem der, dem har jeg brugt rundt i mindet lidt om sådan noget diamantlignende noget. Men ikke. Det er ikke helt diamant. Alle diamanter. Det er bare nogle lamper, jeg skulle bruge. Bare lyser ind. Der er bål og brænder over det hele herinde. Og så snor vi også rundt. Det er pisse fantastisk. Og hvis I ikke kunne også se det hele, ikke også? Så kan I jo vælge at tage i en langsom gengivelse bagefter. Det er helt op til jer. Og tog kørte derind igennem, det tror jeg faktisk, jeg har vist jer. Men hvis ikke, så får I lov til at se igen. Jeg skal lige stille den ordentligt. Sådan. Og så tog kører herind. Der er også lavet det ind under, nedenunder vulkanen sådan set. Der er trappopgangen til den anden forlystelse. Der er også sat stearinlys. I mørket der ser det fucking godt ud. Tal pænt, Jesper. Det ser godt ud. Det er sådan, I siger det.
Og der er sådan set ikke mere at sige herfra. Inden. Hvis I har lyst til at se sådan noget her, der bliver bygget. Altså, hvor vi laver sådan en helt... et helt tivoli. Helt tivoli. For alle dem, der gider at se på. Så synes jeg bare, at I skal like den her og abonnere, hvis I ikke allerede er abonneret. Det kunne være så pissefedt. Og ellers må I have en fucking fed aften på YouTube. I må hygge jer. Smash that.